Mit navn er Anders. I den her video spiller nogle af jer i Overcooked 2. Men jeg vil lige give et par disclaimers inden videoen begynder. Som I kommer til at lægge mærke til, så begynder vi midt inde i spillet. Og det er fordi, at da jeg prøvede at optage det her første gang, kunne jeg ikke rigtig finde ud af at optage min lyd. For jeg er kæmpe nybegynder og kæmpe idiot. Derudover spiller jeg på en Xbox controller, så hvis I kan høre nogle ekstra lyde, så er det fordi, at min mikrofon samler den op. Yay! Du er japaner. Ja, det går ikke. Jeg skal ikke vente. Jeg skal være skilt. Du er den, der sidder i kørestol. Ja, jeg elsker den her. Det er den næste, ikke? Nej, nu er vi ude og fucking sejle igen. Er det ikke den her? Jo. Men jeg kan godt huske, hvor crazy det var sidste gang, vi skulle sejle. Hvad fuck skal vi lave, Og så der har et cutting board. Nej, du skal ikke kaste ud i vandet, din. Sorry. Og du kaster den der lige, det var faktisk ret ramt. Det er faktisk. Okay. Så kommer vi til at linke op. Okay, det kan. Ja. Så jeg kan bare godt begynde med det her, hvis det er. Ja, sure. Anders. Ja, Du skal bare lige være... Den er klar, den her, ikke? Den er klar, den her. Ja. Så. Fuck, nej. Det er my bad. Det er my bad. Så skal jeg bare lave mere mad her. Giv mig nogle pommes frites. Nice. Jeg er god til ramme. Godt, den er linket op nu her. Okay. Her, tag den her. Jamen, du har den. Nej, jeg kan bare... Fuck. Du skal sørge for, at du ikke... Ja, Anders. Yes. Ja, du har ikke nogen så langt. Nej, nej, men jeg er her. Men jeg... det var faktisk crazy, det der. Det var clutch, Anders. Shit. Hvad skal du have? Tallerkenerne. Hvad skal du have? En tallerken. Okay, hvad? Okay, vi har brød. Jeg skal nok vaske tallerkener. Nå, okay. De spawner over ved mig, så der. Der tog du lige en dukker. Det er okay. Jeg ved ikke, hvor tallerkenen blev af. Skal du have mere mad? Jeg tænker, du skal lave noget mere mad til. Ja. Ja, lad mig lige hakke noget her. Perfekt. Au. Det var lidt dårligt at sidde der til tallerkenen inde. Anders, vi skal nu have 400. Ja. Så det er jo meget godt. Du kan hente tallerkenen, hvis du også. Ja. Fordi jeg kan ikke nå den, der du har sat. Du har virkelig sat den et dårligt sted. Hvad mener du med sat den? Der står i hjørnet, hvor ingen af os kan nå den. Okay. Jo, kan du godt. Hvis du lige går rundt om båden, hvis du lige sådan kanter båden. Jeg edger. You what? Ja, sådan der. Ja. Du edger lige præcis, Anders. Bare edge båden. Okay, nu skal jeg så skynde mig her med. Jeg tør ikke. Ja, det er my bad. Det skal jeg nok. Jamen, den skal du ikke putte noget mere kylling og shit i? Jo, og ved hvad, den er ikke i. Kartoflerne er ikke i. Det ville have været mega akavet. Ja, det er det. Okay, tallerken. Nå, jeg har... Jeg kan nå på den her herovre her. Der, yes. Thanks, det er virkelig rart. Det var sådan der, og så... nej, han har den! Okay. Tallerken. Jeg tror ikke, jeg kan kaste den. Nej. Der, nej. Ja. Fuck, hvor lækkert, man. Fuck, det er clutch, det her. Kan vi nå at få 300, men så vi måske få 2 stjerner her? Okay, jeg er lidt dumt, men den er derovre. Ja, jeg har den her. Det er vi skal have en pudding oven. Vi når den. Skal jeg hakke noget mere til dig? Et eller andet? Kylling, ring kylling. Ja. Du skal altid have ting over. Det er fordi, kartofler at jeg er næste. Ja. Vi går nu de her 2 sidste der. Det kan man sagtens. Og jeg har... Fandme rundt, men den her kylling skal bare ind. Ja. Ind med en skynder. Ja. De er klar nu der. Ja. Så inden, ja. Yes, vi får fucking 3 stjerner, Anders. Ja. Så for satan, mand. For fejre, så kaster jeg en kylling ud over det hele. Der flyver bare kylling over det hele, Anders. Okay.
Nice. Men var det 3 det der? stjerner. Det er Ja, det var fucking- 3 stjerner, ja. Det var lige på et hængende hår, Anders. I forhold til hvor desorienteret jeg var hele tiden. Og jeg har fået en krokodille. Det har jeg også. Jeg havde de der på vandet. Kan vi ikke bare komme på land igen? Jo. Okay, Der er lidt land. Ja. Men det virker Det som kræver om... 560, så det må være lettere på en at eller den anden måde. del, der er fastland, det er sådan ikke den del, vi skal stå på. Okay, Nej. sådan lidt. Jeg skal, okay. Vi skal... Hvor fuck er der ris henne? Shit. Nej, fuck. Hvad er det vildt? Nå. Hvad? Jeg skal bruge kylling faktisk, i slæg på kød. Ja, og jeg skal skynde mig at koge noget fucking ris, man. Nej! Det er sgu da sådan lidt... Jeg skal bruge den kylling der. Ja, I need that jeg chicken. kaster den over til dig lige om 2 sekunder. Jeg skal bruge 2 gange kylling faktisk. Hello there. Jeg kan slet ikke bruge kød endnu. Det er først meget senere. Nej. Sorry. Okay. Anders, jeg har kylling til dig. Nej, ikke bare. Nej, jeg når den. Jeg er klar. Ja, Anders. Okay. Ja, bare prøv en. Kylling der, yes. Jeg har også risen. Sådan der. Det var den første, ja. Og den anden er klar nu. Men kan vi ikke putte kød i den først? Den er færdig, den her. Jeg er klar til at aflevere. Yes, det er fordi at en af dem er kylling. Kan du se, der er den første, det er kylling, den anden er kylling, men jeg har kød her klar også, så den synes jeg også. Det kunne vi godt. Hvis vi får flere point, hvis vi gør det ordentligt, tror jeg. Eller rækket. Det finder vi ud af. Den er ready. Yes, jeg kommer med stegepanden. Hvad skal vi have mere her? Kylling, vi skal have masser af kylling, faktisk. Vi skal faktisk infinite. Ja, men jeg begynder lige at koge noget. Jeg koger noget kylling. Jeg har også kylling klar her. Køden er klar der, hvis der er køden er klar der. Ja, men jeg hopper over med den. Okay. Jeg fatfingeren lige. Så det var faktisk skide smart. Du må godt lige tage risen her, så putte over. Bare putte den over til Ja, 2 sekunder. Der. Okay, du kan så bruge den anden. Du skal skynde dig. Carrie! Safe! Det er vildt. Hvad ellers? Den er nu færdig. Hvad skal jeg så ellers lave her? Mere kylling. Kan vi kun lide kylling, eller hvad? Ja, jeg hopper over. Nej, vent, nej! What? What? Hvad skete der? Hvad skete der for mig? Nej, nu bliver den til det andet der. Hvad fuck? Jeg har i hvert fald brug for noget skynder mig at aflevere det her lort. Jeg skal lige hakke det først. Nej, det tror jeg næsten det er bedst, fordi så er jeg over på stationen igen. Ja, Anders. Ja, bare. Ja, der er bum. Ja, lækkert. Okay, den skal... Ja. What? Sådan der. Jeg har mere kylling her, hvis der er. Ja. Den skal jeg ikke bruge nu. Jeg skal bruge kød her. Der, bum. Jeg har kylling til den næste her. Ja. Flyt mig. Undskyld. Den der bum, den er klar der. Ja, jeg kommer med den. Sorry. Jamen, Yes. det er også Og kød er klar til den næste. Okay, jeg sætter den Har du så. nogen til? Ja, Der det er er fint, bum. det er fint. Sæt. Hvorfor? Kylling. Jeg er klar med kylling, så der. Jeg skal bruge noget kød her til den næste. Man kan ikke sætte den i en rækkefølge. Var den ikke? Den var ikke Der ligger færdig. kylling der. Sådan her. Bum. Jeg skal bruge kød. Og så skal jeg Ja, bruge... Jeg har lagt kylling der. Kan du se kylling dernede, Anders? Ja, det kan jeg. Den så langt S. Og så skal jeg bruge kød. Kød er klar her. Det kommer der. En til ris over. Jeg afløber kylling. Bum. Ja, sorry. Det gør ikke noget. Jeg har noget kød her på den her tallerken. Den er klar her. Mine bare en shell. Kan du nå det? Ja. Det kan Jeg skal bruge noget mere ris her. Kan vi kan også gå nå den her, yes? Ja. Og så bare til shell og putte den over i... Yes. Undskyld. Jeg ved godt, du sidder i kørestol, så det er lidt unfair, at jeg var sådan en skub. Ja. Satan da. Jeg har aldrig set en raccoon være så hurtigt en kørestol før. Nice. Vi fik 803. Fuck, vi er gode, man! Shit. Vi skulle da have fucking genius, det her spil. Ja, det synes jeg faktisk, vi er ret med. Vi fik meget mere end 3 stjerner, hvis vi kunne have fået 4 der, altså. Hvad vil kongen sige til os, hva'? Ja, han siger, fuck, I er gode, man. Fuck af med jer. Ja, okay. Ja, fuck af med jer, man.
Hvad er det, han nu vil jappe om? Oh, brave. You are bold. You are the greatest band who ever lived. Nothing can stop you, except maybe that possessed Bugatti that has been chasing Kevin. Nej, ikke Bugetten. Park. We will... det er godt, Anders. We will hold off the horde. Now go. Oh. Er du hunden, Anders? Skal vi snakke med Kevin? Ja. Kevin har ikke en skid at sige. Nej, det har han virkelig. Han har ikke så mange. Han er en man of few words. Det er han. Det skal man også respektere. Og skal vi lave fisk igen? Det kunne godt være. Okay. Du skal i hvert fald herover. Ja, den kan du bare se. Men jeg kan bare gå i gang med det her med det samme, okay? Ja. Så er vi forberedt, you know. Så er vi ready. Lige præcis. Jeg tænkte godt. Ja, du tænker ikke helt lovligt, det gør du. Den der skal lige runde. Godt, den er klar, den her. Putter den derovre. Perfekt. Ja, den er klar. Jeg vasker. Man kan bare vaske den her side, det er mega smart. Nej, det er min fisk. Salmon. Og så skal jeg bruge den her. Den er klar, den her, Anders. Den bestemmer den ready. Yes. Så hvad skal du, hvis jeg bliver smadret ned af en bil? Okay, så skal du bruge fisk. Den har du der. Ja. Så skal jeg bruge en tallerken der. Bum, bum. Så skal jeg bruge sådan her. Bum, bum, bum. Jeg skal nok pakke ting. Jeg skal på en nu. Ja. Og så skal jeg bruge sådan en her. Bum, bum. Den er klar der. Ja. Den næste, der er det cucumber. Den har jeg hakket. Yes, den har du hakket der. Ja, du skal mangle ris, right? Ja. Og mangler du det her, og putter lige ind der, bum, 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 bum. Nice. Bum. Nej, ja, noget at grab den. Mangler du salmon? Ja. Kommer. Den er klar, den her. Nej, jeg kommer til at tage den. Ja, hvad putter salmon på? Yes, og så mangler du lige... Nej, det gør jeg ikke. Det kan jeg den derovre. Nice, Anders. Let's go. Det smager bare helvede til, du gør. Mangler vi lige noget agurk her. Ja. Jeg vasker en tallerken af. Der, og så noget rice. Yes. Og så noget kelp. Den er klar der. Yes. Og den næste der skal den bare på, den skal bare på tallerkenen. Salmon. Den er bare salmon, ikke også? Det er bare salmon. Jo, jeg afleverer den. Okay, jeg vasker lige tallerkenen her. Godt. Jeg hakker. Nu skal den både have fisk og agurk. Okay, ja, det er fint. Ja, hakker noget agurk her. Ja. Nej, jeg blev kørt over! Ris. Sorry. Kelp. Jeg skal over have nyt fisk. Det er okay, Anders. Det er okay, Anders. Jeg blev kørt over. Det er okay, Anders. Nej. Den er næsten klar. Ja. Almost ready. Du skal faktisk bruge en til af de der fisk der. Kan du finde den bagefter? Okay. Ja, nice. Lige der. Yes, nice. Har vi nok tallerkener? Tallerkenerne, Anders? Jeg henter. Yes. Kom nu. Samle dem op. Jeg vasker. Kom nu. Okay. Den er klar, den der. Der. Bum. Jeg har den. Jeg laver lige den næste her. Jeg er klar med den næste her. Ja. Jeg skynder mig. Jeg fucking skynder mig. Er det bare? Okay. Skynder. Kom nu. Nej, der var en brandhane. Fuck! Nej, der var en brandhane. Damn. Hvor er vi gode til det her, Anders? Ja, vi er faktisk ikke så dårlige, som man skulle tro. Altså, Oliver, han vil i hvert fald blive imponeret. Ja. Altså, hvis vi lavede sashimi til Oliver, han ville sige, godt dag, I er godt nok gode til det her. Han ville sige, jeg tager hatten af. Ja, jeg tager hatten af. Eller kasketten, han går altid med kasketten. Okay, bare for later, I guess. Yes. Nej. Okay, jeg kan ikke... du skal hakke kyllingen, kan stå så meget. Ja. Nej, det var så ikke ude, det var ude i vandet. Jeg bliver for hurtigt på mine taster. Ja, men jeg kender det ikke. Jeg kender det godt. Ja, kast. Ja, det er Man får lige noget mere her. Det er kun dig, der kan gøre det her med pladerne. Kan du se det, Anders? Ja. Der kommer en der. Anders, hold lige stille. Anders, den rører ned i skraldespanden nu. Ja. Nå. Ikke så godt. Hvordan giver jeg det? Space for fanden! Hvordan kommer den her over til dig? Det er dig, der kan aflevere det. Jeg tager bare fat i den.
Nå. Jeg skal bare fanden herover, men nu er det lidt for Ja, sent. det er min fejl igen. Det er det bare. Ja. Ja. Godt, er du klar til at tage det her lort her? Ja. Undskyld. Det er okay, Anders. Så, sæt den ned, sæt den ned. Okay, Løb. derovre, ja. Løb. Den første ting, ja. Hvad skal du så bruge? Okay, den er basic klar. Sådan her. Kan du tage den, er du klar? Oh. Ja. Nice. Okay. Og så en kartoffel også. Værsgo, Anders. Nej, den Jeg kan godt hakke den. Nej, Jeg kan åbenbart godt hakke den, så jeg ikke. Sorry, det er mig bag. det gør ikke noget. Det er godt, det er. Jeg skal nok lige hakke det for dig her. Du skal også bare begynde at hakke en masse, fordi vi skal have masser af salat nu. Yes. Jeg er klar med pomfritterne, når det er. Okay, hvad skal du bruge? Salat og tomat? Okay, er du klar? Er du klar? Ja. Nice. Det er bare masser af salat og tomat, eller hvad? Ja, men det... det var mig, der kastede sig der. Fuck, jeg er dum. Mhm. Se til, når du er klar til en tallerken også. Du skal nok... Jeg er klar her, hvis der er. Ja. Hvis du også er klar. Ja, vi laver sådan en exchange her, jamen. Kom nu, lidt til dig, lidt til dig. Ja. Yes. Mangler pomfritter? Ja, dem har jeg. Pomfritterne, ja. Dem har jeg lavet. Og noget salat, kan du kaste noget salat over til mig? Ja. Du får en ny, Er du klar? Du sparer det sådan her. Ja. Er du klar? Men du får lige nogle tallerkener her. Ja. Den har jeg ikke nok af. Skal du bruge mere kylling her, eller hvad? Ja, bare... Ej, jeg har en del. Nå, men bare lige... Nej, det er vi ikke klar til. Det er også har du pomfritter? Nej, du har ikke pomfritter, nej. Nej, den røg direkte ned i skraldespanden. Sker, I guess. Nå, er du klar til tallerken? Du skal være klar nu. Ja, ja. Nej! Men jeg har den her, når der. Du skal lige respawn. Skynd dig herinde, når der. Mangler vi kylling? Ja, den er basically klar. Er du klar? Og men jeg havde faktisk lavet pomfritter, kylling. Er pomfritterne klar? Og jeg havde set, min der ikke var... Ja, det var... Ja, det var typisk. Det var en smutter. Ja, det er sgu okay. Nej, det ved jeg ikke helt om det er. Jeg har en kylling, eller? Kan du nå? Jamen, kan du nå det? Kan vi nå det? Skynd dig nu, kom nu, båd! Båd, du fucking choker. Så. Nej, okay. Det er noget vi ikke. Fucking lortet. Jamen, vi fik alligevel 3 igen. Og en blæksprutte. Okay, næste. Der er nogle haunted motherfuckers. Der forventer de kun 340 her, Anders. Jamen, det ser fandme også forvirret ud. Altså, det skal jeg være ærlig indrømme. Okay. Jeg kan godt tage kødet, Niels. Jeg putter bare burgerboller på hele lortet. Nå. Jeg ved ikke, hvad skal jeg? Hvad er du i gang med lige nu? Jeg er i gang med at lave ost, kød. Eller hvad? Ja. Fuck, det er besværligt. Det Og ost, den er klar, den her. Vi mangler nok noget mere kød her, så det, vi skal bare have masser af kød. Nu ændrer den retning. Ja, jeg tager lidt med. Så er jeg lige død. Jamen, jeg putter bare jeg tager salat her. Den er klar derovre. Ja. Den tager jeg mig lige af, når der. Yes, sir. Vi skal have salat i den her. Den er klar, den her. Så skal vi have ost i den. Alright. Den tager så de der dårlige dishes. Jeg har den. Hvis du har osten, så har jeg den her. Yes. Okay, det er perfekt timing. Vi skal lige have noget mere kød her. Men den er klar, den der kød der, så det er skide godt. Så kommer med.
Det er faktisk lidt problematisk, det var det. Nice. Så kan jeg lige hente den med. Nå. Er den ikke klar, den her? Jo, den. Ja. Så skal vi lave en mere med ost over det der. Jeg skal lige redde kødet nu. Ja. En burgerbolle i hver. Ost. Right? Ja. Nej. Så den skal bruge ost. Og salat, ikke? Jo. Okay. Jeg har osten her. Nice. Jeg tager også lige salaten her. Yes. Så får vi lige færdiggjort den burger også. Og så får jeg lige lavet noget mere kød. Man skal bare tage det stille og roligt, man skal ikke være for hurtig. Den er klar, den her. Ost, tomat, yes, den er ready. Så skal vi bruge bare normalt kød til den her. Jeg vasker lige tallerkenerne her, okay? Yes. Så der altid er tallerkener. Jeg kommer og redder. Den skal også bruge ost. Jeg tager lige osten her, okay? Yes. Jamen, jeg Du når det. Jamen, du er simpelthen en pro-gamer, Anders. Det er sindssygt, det her. Det er helt voldsomt, hvor god jeg er til videospil. Ja. Og den er klar, den her. Yes. Den skal bare bruge kød, den her. Så den er jo klar lige om lidt. Ja, jeg har den. Nice. Jeg kan godt lige aflevere den, når jeg er. Nej, jeg kan ikke. Jeg skal nok, du må jo Kød. Vi mangler kød. Ja. Jeg sætter kød over nu. Okay, nice. Så laver jeg noget ost. Vi skal nok bruge noget mere kød her, tænker jeg. Men jeg skal nok stå for kødet lige hurtigt. Okay. Hvis du bare står for ingredienserne. Yes, sir. Hvorfor er jeg? Jeg vasker den i tallerken til det. Der er mange tallerkener herovre. Ja. Jeg har en klar. Jeg har også kød her. Ja, så bare skynd over, for vi skal snart aflevere den der. Jeg kommer over. Jeg mangler salat. Jeg har. Ja, jeg lader dig lige arbejde her. Ja, jeg tager en kød med så. Ja, vi ser ikke ud der. Jeg har nok kød her. Nå, okay, nice. Men jeg laver bare en der. Det står der. Og så dem her med. Vi mangler tallerkener. Shit. Nej, jeg har dem. Jeg skynder mig. Flyt dig. Jeg har en burgerbolle her klar, ja. Vi kan godt nå den der. Ja. Så jeg putter burgerbollen og bøffen på, ja. Og så tager den afsted. Yes. Okay, jeg laver en kød med. Jeg skal mig også over lige og... Men hvor... panderne er begge derovre. Hvorfor der ligger bare en hakket kød lige her? Jamen det... Ja. Nå ja. Nice, 3 stjerner. Ja. Vi er bygget til at lave mad. Det er vi. Når vi lige tænker os om i hvert fald, så... Jeg skal lige hurtigt have en chip her. I'll take a potato chip. And eat it. I'll take a potato chip and eat it. Det er fordi, når man spiller det her spil, ikke? Man kan gøre det mega besværligt, eller man kan gøre det virkelig chilleren. Ja. Vi skal Okay, hvad skal jeg her? Okay. Ej, så er der vind. Kan man Okay. godt kæmpe imod vinden, så vi løbe ind i den. Okay, det er faktisk sådan lidt irriterende nok under der. Så bare husk at løbe gennem vinden, hvis der er noget der. Hvad skal jeg lave? Kylling. Vi skal have sat en kylling over til stegningen. Ja, ikke? Jo. Jeg afleverer den Jeg har først. pomfritter, jeg har også pomfritter her. Fuck skal jeg aflevere her? Til næste ting, Anders. Ja. Jamen, jeg vil Kan stege nu. jeg Jeg vil smide den stege over nu. til dig? Okay, bare. Rolig. Hvad skal jeg gøre med den her? Bare sæt den på tallerkenen. Og så lave en kylling mere. Skal jeg lave en kylling mere? Ja. For jeg er klar med det her nu. Nej, hvor er det kraftfremkaldende, det her. Jeg har også pomfritter, hvis du skal bruge det. Ja, ved du hvad, jeg hakker bare lige ind. Det er fint nok. Nu er jeg inde med klar. Jeg har også kylling her. Ja. Okay, Den skal bare på tallerken, ikke? Ja, men vi skal lige vaske. Der ligger en tallerken herovre. Jeg sætter Nå, den okay, gør det. Bare, og så kartoflerne er klar lige om... Nå, nej, bare aflever den. Jamen, det er bare en kylling, ikke? Ja. Jeg tager mig den her rolig nu. Ja. Jeg har den. I got this. Ja. Vi skal bruge kylling, ikke? Ja, jo, lige præcis. Ja. Jeg skal faktisk starte en mere lige bagefter. Jeg har en tallerken her, så den har jeg styr på. Jeg vasker den, eller putter den over i hvert fald, så skal jeg over og redde den her. Så der kylling er klar til dem med pomfritterne. Ja, jeg får sat den anden over Så med den putter jeg over der, sådan at den er klar nu. Ja. Den er tallerkenen Jeg klar skal derovre. sætte den. Yes.
Jeg putter tallerkenen over til delivery. Ja, godt. Lækkert. Og så er det en kylling. Den næste, den kommer her. Og der er tallerkener her, det er skide godt. Kan du hakke noget mere kylling? Ja, jeg skal lave den. Så den ikke står Og den der normalt kylling, de der 2 tallerkener, de skal bare over. Ja. Skal det ikke det? Jo, så skal det lige præcis. Og så en kartoffel. Og jeg vasker tallerkener, Ja, jeg klarer den her. Ja. Okay, og vi skal have en kylling også. Den kan jeg også lige sætte. Nej, der har du. Okay, det er perfekt. Yes. Ja, så skal vi have en kylling Og mere. så Bare gør den klar. Ja. Jeg har en tallerken også klar. Ja, lækker. Den pomfritter, den er ready. Ja, det kommer. Vi skal lige have lavet nogle flere tallerkener. Ja. Ved du, jeg steger Det tager bare mig den lige her. Fordi vi skal bruge 2 kyllingestreger. Yes, jeg vasker tallerkener herovre. Ja, så er jeg klar med den her nu. Snart på at vaske. Yes. Fuck. Ja, det var på den. Den er på. Ja. Jeg har godt skudt over den her. Yes. Jeg har en til tallerken klar her. Yes, den sender jeg afsted. Ja, gør det. Okay, crazy teamwork alligevel. Jeg laver kartoflen. Jeg vasker tallerken. Jeg sætter kylling over. Ja, gør det. Tallerken er klar. Ja. Jeg henter bare lige den her. Ja, tallerken ligger ved siden af kylling hernede. Ja. Pomfritterne. Kyllingen er også klar, tror jeg. Så bare. Ja. Men det er perfekt. Pomfritter. Ja, jeg vil lave den. Jeg skal lige tallerkener. Nice, 618, mand. Ja. Okay, Jeg kan så tænke over til dig. Ja, by the way, jeg kan tage dem der. Dem behøver du ikke at være bare. Ja, ris. Jeg kan sætte ris over. Ja, jeg hakker. Hvad gør de her knapper? Den skal vi give til hinanden. Okay. Jeg forstår. Okay, du behøver ikke at kaste dem der. Hvad skal du bruge? Altså, jeg har ris klar sådan. Ja, 2 sekunder. Og så sætter jeg den ned til dig lige om lidt. Er klar? Sådan her. Så kommer den ned herover ved dig. Nå, like so? Ja. Okay, Og så kan jeg sende afsted. Ja, den næste tallerken over dig, så hvis du er klar på, at jeg sender fisken over til dig nu. Jeg har her en tallerken. Ja, den står over ved siden af afleveringen. Det gør den også. Og nej, lort. Okay. Men sorry, de beskidte, dem skal du sende over til mig, kan jeg se. Jeg tror du skal tage tallerkenen. Ja. Jeg vil ikke lige... Jeg skal også bruge kelp. Skal jeg ikke det? Jo. Jeg skal bruge en helt normal fisk. Ja. Det så jeg på. Okay, den er basically klar. Så den... tryk lige på knappen. Nå. Jeg er næsten i fisk igen. Kelp til den her. Jeg sender lidt tallerken over til dig, hvis det er ja, vigtigt. gør det. God idé. Ja, jeg skal bruge fisk. Ja, jeg kommer. Fisk. Og tallerken. Jeg sætter bare allerede på tallerkenen for... Ja. Nå, kom on. Nå, du skal trykke. Nå, jeg skal trykke. Shit. Nå. Nu kommer den mod. Jeg skal bruge hele lortet, den der. Ja, jeg har basically klar på den. Så jeg sender den over nu. Og så den næste igen helt lortet. Du skal sende mig tallerkenen. Ja. Det er bare let, hvis jeg sender dig dem på tallerkenen. Ja. Yes, bare send det afsted så. Ja. Kan du trykke på knappen og trykke igen? Shit, det er mig, der skal trykke. Kan du ikke lige minde mig om det hver gang? Jo, det skal jeg. Næsten er det kun med at bruge. Det er lækkert. Okay, jeg sender den næste over nu. Ja. Jeg sender lige tallerken over til dig. Ja, det er fint. Og det kan jeg godt herovre. Så er lidt flere der. Den skal bruge salmon og agurk. Jeg skal bruge salmon. Jeg skal bruge salmon først. Ja. Jeg skal trykke. Ja, sådan der. Perfekt.
Jeg sender en mere. Ja. Og så er det bare en fisk næste gang. Yes. Send til lærken, hvis du kan nå det. Perfekt. Den burde vi godt kunne nå, hvis jeg lige vasker den op. Perfekt nu. Yes. Det kan vi godt nå, ja. Syv 100, bro. Ja. Det er så ikke dårligt. Okay. Kød først, ikke også? Ja. Jeg kan sætte dem... Ja, du går over og steger Ris over. eller koge ris, ja. Jeg skal nok klare. Okay. Jeg sætter lige altid tallerkenerne over til dig hernede. Ja, sure. Ej, så er det der, hvor der bare begynder at brænde over det hele. Det er for... Der er ris dernede. Risen er klart der. Ja. Kød der. Okay. Så det er sådan noget, hvor det lortet, det ændrer sig. Kød er klar. Kan du se nederst? Ja. Hvad skal jeg så sætte over? Hvad skal jeg sætte over? Hvad skal jeg gøre? Jeg føler mig mega restløs lige nu. Du kan sætte en skal. Det kan jeg godt. Wow, der. Lækkert. Ja, den er. Og den næste skal du Du skal bruge kød. Skal du bruge kød? Jo. Ja. Hakker nu. Jeg mangler dem bare på samme tid, det er selvfølgelig. Hvad mangler den her? Det mangler sådan en shell. Gør den ikke det? Jo. Det er der, hvor den er på her. Der. Du den der kyllinger, der hedder lavet. Det er så lækkert. Og så bare en med en eller anden mærkelig svamp, ikke? Jeg redder kødet, det er så fint. Shell, jeg skal bruge kylling. Jamen jeg har der, den er klar til at blive lavet her nu. Jo, den er klar. Hvad var svampen henne? Den er her hos mig nu. Okay. Tag lærken. Den skal være... Jeg har en tallerken her, hvis du. Skal den også steges, den her? Ja, okay, det skulle den så. Og så begynder jeg bare... Kødet er klar der til den næste, altså den anden ting, ikke også? Ris, vi skal koge ris. Koge nogle ris. Ja. Jeg får talleren. Og vi skal bruge shells. Ja, og så skal vi bare over med den. Nu skal vi have det. Ja. Kød? Kan vi nå kød her? Ja, der. Jeg har shell til den. Nå, ja, det er fint, det er fint. Det er så fint. Godt, og sådan shit mere. Jeg sætter ris over. Ja. Svamp. Har du kødet klar her lige om lidt? Ja, lige om lidt. 2 sekunder. Nej! Lort, det faldt ned med kødet. Det er noget pis. Har vi nok en tallerken herover? Ja, men Ris. fuck. Jamen, jeg faldt ned med kødet. Okay, Ja, men jeg har kødet her, tror jeg. Nej, jeg har svampen. Jeg mangler shell. Har du shell klar til mig? Ja, jeg kan godt lige gå og selv tage den her. Jeg nåede den lige præcis. Jeg tror, vi nåede det lige præcis, måske. Nej, okay. Jamen, jeg faldt også ned med det kød der. Native of Crooks, Rufus, all my friends. And remember, keep communicating. Fuck! Or be fish food. That isn't a nice thing to say, Kevin. Good luck. Ja, okay, Kevin. Jeg synes godt nok, Kevin lige var lidt kæphøj der. Ja, det synes jeg. Synes godt lige, Kevin han kan lige slappe af. Han kan godt lige basse lidt ned derovre. Ja, well, ja. Okay, Hvorfor skal både lave burger? What the hell? Oh my god, my
fucking god. Den elsker vores dig. Og så burgerbolle, det har jeg også mig, ikke? Jo. Sæt noget fisk over her, ikke? Jo. Okay. Jeg skynder mig lige lidt her, sorry. Ja, men det er fint. Den skal vi der, og den her. Nå, men fiskene burde du egentlig... Den burde jeg bare på tallerkenerne, når de er. Fordi... Ja, præcis, ja. Hvis du kører den over lige hurtigt, så kan jeg aflevere bøgerne. Der er en af dem, der er klar her. Yes. Jeg skynder mig bare lige tilbage her. Ja. Du har også... Jeg lige tage den. Ja. Så kører den over. Og så bare lige vent, fordi jeg kan sætte noget på her. Til den næste år. Ja, sådan der. Og jeg kunne... Ja, det skal jeg få noget. Den skal bruge kelp, skal den ikke det? Får den lige dem her med også. Nej, det er dig. Det er dig, der skal vaske dem. What? Fuck, er du... Jeg skal bruge agurkerne, når det er. Så put en tallerken på nu med en agurk. Ja. Og... Ja, så har jeg risen her. Det er faktisk helt korrekt, det du siger. Nej, fuck. Yes. Help. Der kommer lige med en der, så. Den er ikke færdig. Bare rolig. Den er... Ja, godt nå det. Ja, jeg faldt bare lidt ned. Jeg skal mig lige over bare lige her. hold de 2 sekunder over, så jeg kan aflevere min rigtig over. Perfekt, tak. Ja, Anders, der er... Burgerbollen er klar her. Jeg skal bare bruge en tallerken. No, fuck. Jeg skal mig lige hurtigt tilbage, for jeg redder risen her. Det er så fint. Er klar, så burgerbollen, og så bollen, ja, og så den er klar der. Den er også klar. Den er klar der. Den er klar, den der. Ja. Så kommer lige og bytter. Den er også klar, den her. Ja. Det kan vi godt nu, det kan vi godt nu. Ja. Det kan vi godt nu. Så, over. Og så... Yes, nice. Vi nåede det lige. Nice. Ja. Skal vi flyve igen, Anders? Ja. Okay, hvad skal vi her? Vi skal op over. Vi skal bare i gang med det sammen. Jeg laver salaten her. Okay. Så laver jeg ost. Jeg kan bare smide det over til det, hvis det er. Det kunne jeg også. Det kunne du også. Skal Salaten, den er faktisk over i min. Jamen, jeg har, ja, perfekt. Jeg smider lige en tomat over til. Jeg har lige en tomat til det her. Ja. Og på ikke. Du har undskyld. Den første skulle bare have ost. Hvis du har en bolle, så kan du lade den her færdig. Nej, så den sådan. Jeg har lagt en tomat foran en grill foran vasken der. Den mangler kun... Kan du ikke... Jeg gør lige det, ja. Kan du ikke putte
hvad skal jeg sige, Det ved jeg ikke. bøffer over, bare masser af bøffer over. De skal jo. ikke, bøffer skal altid konstant være over, fordi så er vi fandme ready. 2 normale bøffer. Den er klar, den er deroppe. Ja. Den skynder jeg mig op at tage. Ja, okay. Kan du putte den her tilbage over ved at lave nogle flere bøffer? Ja. Jeg klarer med den her. Nej, det er løgn. Okay, jeg skynder mig lige tage bøffen her. Kan du ikke sætte flere bøffer over? Jo. Jeg skal bruge brandslukkeren. Kan du ikke bruge brandslukkeren? Væk med det. Jeg skal også... Jeg kan ikke komme ind til mine burgerboller. Jamen det kommer nu. Undskyld. Ja. Det er ikke vundet. Jeg har ost her. Jeg har burgerbolle her. Ja. Jeg har en bøf. Skal det bare mange bøf, eller? Jamen, jeg har ost og bøf. Jeg mangler bare en bøf, ja. Ja, jeg kommer. Og en tallerken. Ja, klart. Fuck ja. Fucking clutch. Ja, det er det. Det brænder også over det hele. 24/7. Hvad er det for noget nummer? Jeg skal nok sætte min bøf over. Bøffen. Jeg har burgerbollen her. Ja, jeg har en tallerken her. Jeg mangler bare en tallerken her. Noget. Okay, du har bøffen der, eller hvad? Jeg kan ikke komme ud herfra. Du skal carry lidt her. Jeg kan smide tingene over til dig hernede. Her, Anders. Der er burgerbollen, ikke også? Og her er bøffen til det. Der, de to, de skal på den tallerken der. Yes, så tager jeg den. Så tager jeg det. Sådan her, ja. Yes. Godt. Nej, jeg skal bruge brandslukkeren. Nu. Ja, for helvede, kom her. Også derop. Yes, også derop. Også derop. Også derop. Yes, nice. Tak, Anders. Vi skal bruge tomatsalat her. Tomatsalat. Jeg kan godt lave salaten. Jeg har tomat derovre, ja. Ja. Vi har faktisk også en bøf. Vi mangler bare bollen. Ja. Her. Så bøffen der, ja. Jeg har taget bollen. Kan du tage salaten, turnere den herovre? Ja. Kom der. Yes, nice. Så skal vi lave endnu en, men det med ost den her gang. Det med noget ost her. Ja, jeg er næsten stok. Sådan der bum der. Og så skal vi, hvad skal den ellers bruge? Salat. Jeg kan ikke komme ind i den. Jeg skal prøve at se, om jeg kan svømme nok godt. Ja, vi kan godt nå det, vi kan godt nå det. Nej, fuck, du har en tallerken. tallerken. Nej. Okay, det var godt nok. Kan du... Herovre den anden side. Her. Bag. Nej, brandsluk. Nå. Kom, ja, giv mig. Hit med den. Nå, det var det, du ville. Fuck, hvis du lige havde smidt den. Jamen, jeg havde... Ja. Du havde lige glemt, at jeg kunne smide med ting, eller hvad? Jeg nåede det alligevel. What? For en ørn. Han ser sur. Den så lidt negativ. Det var ikke en glas af halv fuld kajne fugle. Ja. Ej, det her, det ligner vel lort. Ja. Ej, det her, det ligner fandme lort. Nej. Er det sådan noget, hvor vi skal... Hvor skal vi hen? Hvad skal vi have? Vi skal herover. Vi skal have tomat, ja. Vi skal lige have noget ris her. Tager du risen? Ja. Vi skal bare putte en masse ris over, ja. Og så skal vi op og have shells. Ja. Og en tallerken. Det kan du putte tallerken op på shellen der, ja. Ja. Og så skal vi... jeg bliver nødt til at redde dem her. Ja. Og så over hak. Ja. Og så... Hvorfor kan jeg ikke? Den skal ned og stege. Ja. Fuck noget lort egentlig. Vi skal have kød her, så lad os gøre klar med kød her. Ja. Og så op og stege den her. Okay, ja. Vi skal op og hakke den her først. Er du klar til, at vi går ned her nu? Ja. Og der er klar den der svamp der, ja. Det er fint nok. Jeg kan ikke nå. Der er tallerken hernede, hvis du vil have den. Yep. Hvad skal vi så have? Vi skal have kød her, ja. Hvad skal vi så have? Shells. Ja, jeg skal lige putte lidt eller ris. Jeg skal have kylling. Og jeg tager lige... Jeg skal også tage med. Fuck dem. Ja. Hvad vil du have? Kylling? Ja.
Så lige der med, vi går lige tilbage hurtigt og tager noget svamp her. Ja. Så kan du sætte dem over begge to på samme tid. Ja. Den er ikke på en pande. Nej, det er nu. Vi skal nok putte noget mere ris over, tænker jeg. Ja. Det gør vi lige her. Og der er også en tallerken, hvis det er. Ja, den tager jeg med. Nice. Lad os lige gå og vaske den her, men nej, vi skal ned og kød, her. Tag kød, ja. Er det kyllingen først? Så har vi noget ris her. Ja, og så skal vi have en shell. Ja. Nej, vi skal ned her, først her. Red den her. Ja, perfekt. Den tager vi bare med. Nej, det er lige meget. Og vi skal ned risen. Godt, shell til Red shell. risen. Ja, nej, fuck. Ja, shell. Vi skal fandme være hurtige her nu, Anders. Den der... Vi har ris her. Vi skal bare have... Har vi til nok tallerkener? Vi har ikke nogen tallerkener. Vi skal op og have tallerkener her. Der ligger en tallerken der. Den skal bare have nu. Godt, så skal vi have... Tage svampen op på tallerkenen. Tage risen op på tallerkenen. Vi skal have shell op på tallerkenen. Ja, bare over med. Ja, okay, shit, man. Vi skal bare have en kylling. Vi skal op og rense her. Jeg kan lige op og hjælpe dig her. Okay. Nej, jeg vil bare komme. Vi gør det sammen. Det er med derfor. Det tror jeg ikke, vi kan, nej. Jo, det kan vi nemlig godt. Nej. Godt, hvad skal vi så her? Kylling. Hvad vil du have? Nej, vi skal have kød. Vi skal faktisk have 2 gange kød. Ja, okay. Men vi skal bare ned og have den der hurtigt. Ja, lad os lige lave med noget mere kød her. Ja. Den er ikke på nogen. Ja. Tag kød med der. Ja, ris hernede. Ja. Det skal vi også have sat over. Ja. Men vi skal lige have den bestilling klar her. Ja. Kom. Og det på det ned, så vi ikke brænder den der. Kød der. Men det bedste svamp, Vi mangler ris her. Vi skal sætte ris over. Den er fucking svær, den her. Ja, det er den virkelig. Hvad skal vi så? Svamp, ja. Mangler risen også ved at brænde over der. Ja. Hvad vil du have? Vi kan gøre kødet klar. Nej, vi skal have en svamp engang der. Det skal være en shell. Kom, vi skal være en shell her. Ja. Oh, shit. Og så op på den, og så afsted. Ja! Var det nok? Ja, nej, var det det? Nej, vi fik. Ej, det er fordi vi manglede, vi vidste 2 orders. Ja, det er fandme svært, mand. Ja, det var voldsvært, den der. Ja, det er fandme besværligt, hva'? Ja, det er godt. Nej, Anders, hvad er det her? Ja. Og så skal vi mixe. Æg? Nå, ja. Og Så skal vi nok gøre det sammen, tænker jeg. Okay, der var det. Hvad skal du så i? Chokolade? Ja, det skal vi hakke, hvis jeg forstår. Men den er snart Det går klar over i den derovre. anden side. Jeg tror, vi skal vente, Anders, med at putte tingene i, fordi nu siger den er klar, den der. Kan du se det? Ja, men det er fordi, du har ikke puttet nok i. Der skal også chokolade i. Nå, og hvad hedder det nu? Flour, det mel. har jeg. Men du, skal jeg stå for at hakke chokolade? Skal vi ikke bare sige det? Det kan vi gøre. Men så skal vi så op og stege Så. pandekagen. Det smider jeg over til dig her. Okay. Ja, og så var en mere. Flour, nå. Sorry, flour, siger du? Ja. Jeg tror, den er ved at Ja. Ja. Har vi en salat, de der oppe? hvad vil du have en tallerken, siger du? Jamen, den har jeg fundet der. Den er klar, den her. Vi har to ting klar her. Nå, lad vi væk, så. Den har jeg klar, den her. Ja. De skal steges. Hvad vil du så have? Bare en med æg og chokolade? Ja. Jeg har æg. Nej, en med æg og flour hedder det. Æg og flour. Nå, shit, Jeg tager flour her. Nå, jeg tror, man skubber dem i alle sammen, og det er fandme. Den er klar til aflevering, den der. Yep. Jeg tager tallerkenerne her. Jeg redder den anden derovre. Der mangler en steg på den her. Nå, det skal jeg bruge. Jeg løber lige ned her. Ja. Det var Okay. fucking godt. Jeg havde den. Hvad vil du have? Nej, du Jeg har har sådan- ikke det. Jeg har sat tallerken ned til dig. Aflever den, hvis du
Ja, den er æg og lort. Mere æg og lort, eller hvad? Ja, æg og flower. Skal du have mere æg og lort, eller hvad? Ja, jamen, jeg har æg. Det kan du... Det er fordi de næste 3 orders, det er bare æg og flower. Ja, okay, har vi tallerken herovre? Jeg kom til at fuck op med den der. Ja, men det... Der er for mange flower i, kan du se? Nå, for helvede, så ja. Må vi smide den. Hvordan gør vi? Hvor er skraldespanden? Har vi ikke sådan en? Lige ved siden af. Anders, du skal have den her, tror jeg. Den er klar, den her. Ja, men så op og vask. Jamen, det gør jeg. Hvis du bare sætter dig, hvis du bare går ned og laver, bare konstant bliver ved med at lave. Ja, okay. Jeg skal ikke satse og miste den her. Og panden er der også. Hvad skal du bruge? Ja, vi skal nok have panden ned på et tidspunkt. Bare over på den anden her. Perfekt. Jamen, du skal bruge chokolade til den næste, kan jeg se. Okay. Den er nok klar, så når du har... Bare tag en tallerken med ned, når du kan det. Yes, sir. Jeg er klar der til dig. Jeg sætter bare ved siden af, jeg skal til at hakke noget chokolade til dig. Okay. Den der skal også... Ja, det kan jeg godt se, den skal være chokolade. Chokolade i den her, ikke også? Ja. Den sætter jeg over. Så er den næste klar bagefter. Jeg sætter lige tallerken ned til dig her. Ja. Jeg tager den her chokolade her, og så hakker jeg den lige. Undskyld. Sådan der. Ja, den er klar, den der, eller hvad? Ja. Er chokoladen klar, der var snart? Det mangler så... Jeg har smidt chokolade ned ved siden af der. Ja. Vi smider også lige noget flower ned til dig. Ja, chokoladen er klar. Yes. Du mangler bare lige ægget ved siden af dernede. Ja. Det er kun tallerken. Fuck. Jeg henter lige tallerken til dig her. Nej, den er hernede ved mig. Det er derfor, jeg har jo sat tallerken ned ved dig, you know. Ja, den der, du var... Hvad skal der i den her? Kom nu over, sådan der. Vi mangler æg i den her, Anders. Oh my god. Ja. Vent. Invade. Æg er lige ved siden af dig. Når du mener... Mangler flower. Hent flower. Ja, for satan. Nej. Vask tallerkener. Bare lad dem blive der, hvis der er. Næsten 900! Hey! Det er først, når man har klaret story mode, man kan få de der 4. Ja, lige præcis. Nå, hvad skal... Nej, hvad er det her? Ej, så kan jeg styre dit lort. Okay, hvad skal du bruge? Og jeg kan styre dit lort. Nej, det kan jeg slet ikke, det her også. Jeg vil gerne have over til koge. Hvis du kan sætte den til det. Ja, det er fint. Så don't worry about it for nu. Hvad vil du have, jeg gør? Skal du bruge nogle tomater? Jeg skal bruge nogle tomater. Kan du sætte mine over herover? Ja. Lidt mere. Nå, derovre. Ja, og så skal du... Jeg mangler kød faktisk også. Det kan jeg lige tage her. Ja. Jeg sætter lige masser af kød over. Ja. Så der altid er. Når du har tid, så bare lige sæt min her op til midten, så jeg kan sætte de her med pasta. Jeg sætter bare lige noget mere kød herovre, så vi har 3 kød med det samme. Bare lige, hvis nu det var. Yes, sir. Du kan godt sætte min tilbage, når du har tiden. Bare gør ligesom ved dig, og så sætte den helt hen, sådan som en... Jeg ved ikke helt, hvad du skal bruge. Nej, men det er bare fordi, jeg har vasken herovre, så det er bare fordi, så er det sådan... Nå, jeg skal bruge noget, Anders. Jeg skal bruge noget. Hvad så? Ja, hvis vi skal aflevere noget mad her. Jeg skal bruge en platform herover til. Ja. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke putte tomaten på? Det ved vi ikke lige. Skal den steges, eller hvad? Ja. Nå, det vidste du ikke. Jeg kan ikke nå den der. Anders, jeg kan ikke nå den der. Ja. Svamp. Jeg skal bruge noget svamp. Ja, det...
Så skal du køre hen. Øjeblik. Ja, så skal Men så skal du redde lige den der, redde lige den der. Sådan her. Du kan tage svamp. Du kan tage svampen. Og så skal jeg lige køre dig hen, så du kan hakke. Jeg kan lide musikken bare lægger ud, når det sker det der. Ja. Og når du har tid, så skal du sætte min ned der, så jeg kan vaske. Helt ned. Jeg kan ikke nå herfra. Nej. Den anden vej. Jeg tror ikke, vi når den der. Jeg kan ikke nå den der macaroni and cheese der. Den skal jeg bruge nu. Så du skal bare tage en tallerken. Ja, jeg har en med pasta på. Du skal også rykke min. Ja. Fudge. Vi skal bruge en til. Jeg skal bruge mere og mere af de der svamp. Ja, så du nu rykke min ned. Og så bare... Så jeg kan give den. Den når vi ikke. Den der. Ej, hvor er det besværligt det her, mand. Jeg skal også min hen til. Fuck. Ja, helt ind til dig. Jeg skal bruge... Jamen, hvor vil du hen? Ja, thank you. Nå. Det er min fejl. Jeg skal også bruge tomater. Jeg skal have min ned. Ja. Jeg har lavet for meget kød. Jeg tror kun, vi skulle lave kød. Jamen, det var okay. Lidt mere. Ej, fuck. Det var det. Og den er macaroni and cheese klar, eller hvad? Ja. Godt. Der er ikke så meget ost over det, men ja. Giv mig, hvad det er. Kom så. Anders, ryk min for... Nå, for fanden i helvede, rigtigt. Ja, det er ikke. Det er noget, vi fik, det klarede vi slet ikke godt. Det var, nej, den er mega dum, den der. Jeg tror, vi har nok stjerner til at bare skifte den her. Det tror jeg ikke, vi har. Vi har 0 stjerner, bro. Ej, jeg tror, vi skal have 1 stjerne, bro. For... Hvad skal vi fokusere på? Hvad skal vi fokusere på? Op i midten, altid op i midten for hinanden, fordi det er der, vi skal starte. Sådan her, godt. Ja, du må altid godt køre min helt hen. Det er bare sådan som en... Sådan, så det kommer som til at være vane, fordi det er der... Okay, jeg skal bruge svampe. Ja. Så jeg hakker lige noget først her. Jeg skynder mig lige her. Jeg hakker lige noget her. Ja, men nu fik jeg den ikke med. Ja. Godt, og så skal jeg bruge dig. Jeg er nødt til at redde her. Ja, det kommer. Bruge dig. Ja. Og så skal jeg bruge dig til at rykke ned igen. For helvede, lad nu være. Okay, sådan her. Sådan der. Okay, når du har tid, Jeg så har bare tomat, ryk min op, så jeg jeg er kan sætte klar. dem. Ja, og så skal du også rykke min. Yes. Svampen er klar her. Hvad er den næste? Det er kød, eller hvad? Ja. Skal jeg rykke din ned? Skal vi... Eller hvad? Ja, ja, du skal rykke min ned. Så kød her, ja. Kød og tomat og kød. Kød, tomat og kød. Tomat og kød. Jeg rykker lige din op her. Okay. Mit er klar her til de forskellige ordre her. Du skal rykke min op. Ryk min op. Og så skal du bare rykke min ned, når du er, for jeg kan ikke noget mere. Tomat. Kød. Jeg skal bruge noget svamp i hvert fald. Men jeg skal lave en til kød her, kan jeg se her. Så den gør jeg også lige klar. Jeg skal bare bruge en svamp, og du skal lige, kan du ikke lige rense... Jo, det kan jeg også. Så jeg lægger svampen over bordet her, så jeg er klar til at arbejde. Jeg gør klar her, men jeg tror noget. Ja. Jeg gør klar her. Jeg skal bruge svampen her lige om lidt, Anders. Ja, den kommer. Du skal lige rykke mine ting her. Det er rigtigt. Kødet er klar her. Den der... Ikke rykke den ned. Kan du ikke rykke min lidt ned? Jo. Lidt ned. Nice. Jeg putter bare lige der, ja. Den skal bruge kød, den der. Ja. Du skal lave mere macaroni and cheese. Ja, så skal du, bare... Ja, og lad os lige rykke vores begge. Ja. Jeg skal bruge en til svamp. Ja. Og der.
Så skal jeg lave en tomat her. Jeg bevæger den lige op ad her. Ja, okay. Jeg rører Du skal rykke min. Det er sådan. Ja. Meget bedre. Jeg tror faktisk, vi fik 3 stjerner her, Anders. Ej, det gør vi ikke. Nej, næsten. Men, Det gik meget bedre. ja, det gik. Men det fik en kat. Det er Mikkel Rev, eller hvad fanden det er. Mikkel Rev. Jamen, den var virkelig besværlig, den her. Jeg vil sige, den er ikke lige så slem som den der med den der platform, der vi skulle køre frem og tilbage hele tiden. Ej, Det var det værste, vi har prøvet. Det var faktisk virkelig frygteligt. Hvad i alverden skal det her forestille sig at være? Ej. Nå. Jeg tror, jeg kan godt smide ting over til dig, Anders, hvis det er. Ja, men du skal så koge pastaen lige. Nå. Yes, okay. Så jeg koger pastaen. Ja, så Hvad skal du så bruge? Svamp? Ja, svamp og kød. Svamp, der. Men hvordan fungerer det her så? Ja, du er nødt til at komme over, når det er, du skal gøre det der. Ja. Jeg skal så bruge tomater også, som den tredje ting, du skal lave. Ja. Og nu skal det skynde sig tilbage. Det gør det også. Den er der, hvis der er. Ja. Macaroni and cheese er der. Ja. Hvad skal du så ellers bruge? Kommer køden der? Du har lavet tomaten der. Du skal bruge en til tomat, kan jeg se. Ja. Ej. Jeg skal bruge panden. Jeg kan ikke lave mere macaroni and cheese. Ja, det er en rulle. Nej! Hvad skal du så bruge? Jamen for helvede. Hvad skal du så bruge? Nu røg jeg ned med det der fucking lort. Jamen jeg skal bruge mig at passe. Hvad der foregår? Nå, så kan vi bare arbejde, uden at blive forstyrret her, Anders. Det er faktisk godt, det. Ja. Ja. Hvad skal du så bruge? Tomaten mere, for jeg kommer til at ryge ned med den der. Hvad skal du bruge? Jeg kan bare hente den. Ja, fuck. Okay, nu bliver det crazy. Skal du bruge svamp, eller hvad? Ja. Jeg putter svamp over her. Macaroni der, macaroni der. Ja. Macaroni der. Den er ikke færdig, eller hvad? Fuck noget lort. Tomaten på der, den er på der. Yes, den er klar der. Begge to er klar der. Så skal vi bruge kød her. Ja, der. Kom. My god. De to, de skal bare afsted, Anders. Ja, men jeg kan ikke bære dem på én gang. Ja, så kød, dem er... Det er faktisk crazy. Fuck, det var crazy. Det så lige der, hva'? Du har så kød på, okay, fuck. Pis. Det er faktisk... Ja. Jamen, vi når det. Don't worry about it. Så kan vi også lave 2 svampe bagefter. Har vi tallerkener her? Jeg skynder mig at tage tallerkener her. Ja. Hvis du bare lige får styr på varerne. Du kan også huske at trykke alt, hvis det ikke duer. Ja, der kan jeg. Godt. Jeg tager kødet her, bum. Kød der. Yes. Cheese, der put svampe over, Ja, men jeg kan ikke. Der. Perfekt, ja. Nu bliver det... Hvad skal vi så bruge? Hvad fuck skal der nu? Det her, det er en crazy ass... Okay. Så har du... Pastaen skal bare have noget... Hvordan du herovre? Nå, ej, hvor dumt. Men... Så skal vi hoppe ned og alt muligt. Ej, hvor er det mærkeligt, det her. Svampe der. Jeg forstår, ja. Jeg må den der... Nej, det... Hvad skal du bruge? Jamen, jeg er nødt til at tage den med. Ja, hvad skal du ellers bruge? Hvad skal du bruge? Hvorfor? Den er ikke stigt for helvede, ja. Du har brug for kød? Ja, henter kød. Og tomater, ikke? Jo. Kød og tomater. Det var faktisk tomat først. Det skal bare være færdigt. Er klar der?
Og så skal du bruge ind til tomat, når det er. Jeg har macaroni and cheese ready here. Yes. Om den er klar der. Det er faktisk tomaten, der skal... Hvad skal du så bruge? Ost? Nej, tomat. Ja, tomat. Ja, den må du lige hakke her. Jamen, det gør jeg. Hvad skal du så bruge? Jeg skal bruge det her pasta. Det skal over på kødet. Og det er lige nu. Perfekt. Den skal du tage med nu. Ja, det er jeg med. Tomat. Ja, hvis du tager pastaen, så kan vi nå en mere. Thank you. Ja, ellers skal vi til sådan noget fucking skaldyr. What the fuck? Altså, lige pludselig ud af det blå, men det kan man jo ikke nå at lave. Åbenbart. Jeg har lavet 10 nu. Vi fik 807 på. Ja, det lyder bare... Jeg kan godt lide, at den kommer over til det der... Man ikke kan... Altså... Who the fuck når at lave en skalddyrs ting? Det ved jeg ikke. For north and up, you must go up, third star to the left, and straight on till breakfast. What? Det er som en fucking kylling, Anders. I'm not coming out, we're almost there. One more journey, my wondrous chiefs. Chefs. No, sorry, chefs. And quickly. Okay. Det kan være, han ser som chief. Ja, det var så godt nok ikke det, der stod, men ja. Don't worry about it. Det er ligesom at høre forkert. Altså, så læs forkert og høre forkert, det er så lidt det samme. Præcis. Og det er fair nok. Den her, den bliver sikkert hæslig, Anders. Jamen, det vil ikke undre mig overhovedet. Ja, for det er en, hvor der spytter ild over det hele. Ej, hvor er den mærkelig. Hvorfor er den så mærkelig? Jeg ved det virkelig ikke. Men lad være med at tro, okay. Nej, hvad er det her? Carrot, chocolate and bake. Damn. Okay. Ja. Så... Godt. Jeg står for mel og æg, okay? Okay, så hakker jeg lov. Så står du for... Ja. Ja, vi finder lidt ud af det, okay? Så... Okay, den er hård. Ja, den har jeg lavet. Så og æg i, ja, og så honning. Ja, kan den bare... Nej, den skal hakkes. Okay, den skal hakkes. Okay. Den skal bare i den der. Så hakker jeg ind med. Ja, så næste, der skal ikke gulerod. Der er bare honning. Der skal bare æg, mel og honning, ja, ja, så bare mel. Hvor den der oppe. Jeg putter den her ind i ovnen. Ind i ovnen. Så jeg tager melen. Ja, det næste, det er også mel. Jamen, vi har ikke en mere indtil videre. Vi ved ikke, hvad det næste er. Så bare... Jeg tager mel og æg. De er altid. Ja, mel og æg, ikke? Ja, den der skal i ovnen. Jeg står lige for branden her, okay? Ja, det der skal i ovnen, Løg. Kan du? Ja, du skal da på den i ovnen. Okay, den næste skal chokolade. Ikke gulerod. Nej, ikke gulerod. Nej. Æg, ja. Så, mel og chokolade, honning. Ja, jeg tager chokolade, hvis du tager honning. Ja. Det gør jeg så ikke, fordi hvor bare... Nej, ja. Bare, jeg så slukker det lort. Og honning. Jeg bliver nødt til at redde kagen herovre først. Ja, jamen jeg slukker. Ja. Hvad skal du bruge? Bare chokolade? Ja. Sorry. Det gør ikke noget. Er det klar her? Yes, jeg sætter den i ovnen. Ja, kom. Tager du den der? Yes. Hvad skal du bruge? Nej, du skal have chokolade. Kan du godt tage den ud? Hvad skal du bruge? Kan du godt tage den der ud? Nej, det kan du ikke. Hvad skal du bruge? Jamen, vi har fucket en op, fordi der skulle have været chokolade i den, når du satte den i ovnen. Seriøst? Ja. Nej, du kan godt aflevere den, men det er bare, den er bare længere henne, så det... Ja, den er meget længere henne. Det får vi ikke lige så meget for. Ja, lige præcis. Godt, hvad skal vi bruge, siger du? Mel over i den der. Mel, ja. I den her, eller hvad? Ja, og de næste, skal være der den skal næste? også chokolade og Der skal honning. også være mel. Chokolade. Ja, okay. Jeg smider lige over... Nej, det kan jeg ikke. Jeg smider det herned, bum. Ja. Og mel, siger du? Ja. Ikke det der lort der. Jeg smider lige mel dernede til dig. Ja. Jeg putter lige brandslukkeren der. Nej, jeg er fanget. Jeg vinder. Jeg har den her. Jeg kommer nu. Den skal op i... Ja, den skal op i ovnen. Hvad skal vi så bruge? Det er det samme lort, eller hvad? Ja, mel. Vi skal have mel over i den. Mel er det her. Mel er i vasken, humblart. Okay. Tag brandslukkeren. Den har jeg her. Bare have det svin. Jeg ved ikke, om det er fint.
Godt, den er klar hernede. Den tager jeg der. Bum. Okay, jeg har den op. Hvad skal jeg bruge der? Der skal bruge gulerødder. Gulerødder, ja. Gulerødder, honning og mel og æg. Gulerødder, honning, mel og æg. Gulerødder her. Ja. Hvor blev brændslukkeren af? Den skal jeg bruge der. Den, jeg laver den næste, okay? Jeg laver den næste. Ja, det er så fint. Og den næste skal og så har jeg den ved siden af. Nej. Det er noget, jeg ikke pis. Noget det ikke. Jeg skal bruge mel på den her. Jeg skal bruge mel på den her. Den er ikke klar, den er ikke klar, den jeg satte til siden. Den er ikke klar. Ja, den er ikke. Jeg har forstået. Nice. Altså, prøv lige at forestille dig at lave en kage uden mel, altså. Hvad mener du? Fuck, syg kage alligevel. Den mangler lige lidt coco-juice her. Ja. Jeg vasker. Jeg henter bare. Tager du lige brændslukkeren og lige så for de der 2 der. Ja. Nu. Ja. Godt, det er så skal de bare overøve dem her. Ja, kommer den anden. Godt. Vi skal forberede de næste også. Ja. Så jeg har æg her klar her. Ja, jeg sætter en tallerken mere fremme, så vi kan nå at få den her over. Ja. De er klar her, Ja, jeg tager den anden. Skal vi da smadre ind i det? Ja, godt. Også æg i den der, ja. Den skal bruge honning. Den har du der, ja. Du skal bruge honning, den har jeg også her. Jeg skal bruge chokolade. Ja, jeg henter. Pis, vi kan ikke nå derovre. Nej, det er bare lidt noget der. Hvor er brændslukkeren? Jeg skal mel, jeg henter mel. Skynd dig. Det når vi nok ikke, den der. Ikke med den attitude. Og så æg i den her. Og så mel. Jeg skal også bruge mel. Mel. Ja. Vi mangler også tallerkener. Jeg tager tallerkenerne her. Ja, for helvede. Ja, der er også en tallerken klar, hvis der er, når der er. Til den der kommer ud. Ja. Jeg skulle sige. Oh my god. Ja, den bliver nødt til bare. Nej. Det gik faktisk meget godt. Nice. Jeg kan bedre lige brænde, end alting bevæger sig. Ja, både og. Altså, når alting bevæger, så kan man nemlig stadigvæk have en path. Det var branden, så skal man hele tiden stoppe op for... Men hvor er knappen? Ja, den er nok ikke i det hjørne, du bliver med at gå ind i. Ja, herovre eller hvad? Ja, den er sat med gennem at gøre. Skal vi jo rumme? Jeg ringer lige hurtigt til mor her. Men det skal du have lov til. Er du klar? Nej, det der lort. Okay, hvad? Slå kage igen. Ja, fucking kage. Okay. Jeg får hentet noget æg. Ja, og gulerødder. Skal du have med os? Nej, hvad? Okay, æg noget derovre faktisk. Ja, det er faktisk rigtig lækkert. Den ja, okay. Jeg laver et pro-gamer move, hvor jeg ikke husker den der. Den er klar, den der. Nej, hallo, lad nu være. Sådan her. What der? Der ligger mel der. Hvad skal du bruge? Chokolade eller hvad? Ja, den kan du ikke. Og honning. Honning kan du godt. Ja, den her, den skal jeg over. Og jeg henter chokolade. Jeg når det. Nej, det er lidt problem med den derovre nu. Jeg carrier. Er du klar, Anders? Jeg carrier. Ja, skynd dig. Løb. Det er virkelig vigtigt. Ja. Det er fandme... Nej, vores kage! Så choker du på den del, hvor du ikke kunne choke. Okay, wow, man skal virkelig ikke kaste det. Ej, hvor det... Okay! Okay, Anders! Nej. Ja, det er ikke vores bedste showing, det her. Tag det ikke med, nej, okay. Ej, kan vi ikke også tage en pause for det her egentlig? Jo, det kan vi godt. Faktisk lige ved at springe i luften. Ja, det. Jeg quitter lige, Anders. Ja.
Det kunne jeg godt mærke på dig. Jeg havde ikke lige mental kapaciteten til lige at forse på den her